Bag denne grønne port gemmer sig en vaskeægte iværksættersucces. Firmaet Vopium er på 4 år vokset fra 3 til 75 ansatte i 3 lande. En af de 3 iværksættere er Tanveer Sharif, tidligere politisk aktiv i Ishøj. Han var en af de 3 indstillede til Integrationsministeriets erhvervslederpris. Jeg er jo beæret over at være indstillet til den her pris, fordi at, jeg vidste jo ikke, at der var nogen, der havde lagt mærke til, hvad vi gik rundt og lavede, men det er der åbenbart. Og det er dejligt at være indstillet, fordi så er der også andre, der synes, at man gør et godt stykke arbejde. I do, from time to time, meet some of your colleagues in different events and conferences, yeah? Det er ikke tilfældigt, at vi har fanget Tanveer på telefonen, eller retter mobilen. For Vopium har udviklet et alternativ til taletidskort. Mine forældre, de er jo indvandret fra Pakistan, og de kommer fra en lille landsby i Pakistan, hvor det er meget vigtigt at holde kontakten ved lige med hinanden. Da det er meget, meget dyrt at ringe til Pakistan herfra, så købte mine forældre sådan nogle taltidskort, så min mor plejede at købe sådan et kort, som man kan skrave, og så kan man ringe til et nummer, og når man har ringet til det her nummer, så er der en eller anden dame, der siger, please dial your pin code, og så skal man indtaste sådan en 16-cifre lang pinkode. Og når man så har gjort det, så kan man så indtaste det nummer, man vil ringe til. Lad os antage, at du ikke kommer igennem første gang, så skal du starte forfra igen. Og jeg tænkte for en 5 år siden, det kan ikke være rigtigt. Det burde kunne gøres på en bedre og smartere måde. Og det er derfor, at vi så udviklede et stykke software, hvor det hele skete automatisk. Vopium gør det muligt for Tanveers mor og far at tale billigere med familien i Pakistan. På de nye smartphones downloader man Vopiums gratis program. Og selvfølgelig kan det prøves af 15 minutters fri taletid hvor som helst i verden. Tanveers rødder i det pakistanske var altså med til at fostre ideen til Vopium. Men hvordan har han det med at blive betegnet som en rollemodel? Lidt ambivalent med at blive betegnet som en rollemodel. Altså på den ene side synes jeg jo ikke rigtigt, at jeg gør noget ekstraordinært anderledes end så mange andre mennesker. Men på den anden side kan jeg også godt se, at der er et stort behov for, at vi får forskellige mennesker frem i lyset, så man får et varieret billede af, hvordan de nye danskere, der er i Danmark, hvordan de er og hvordan de arbejder. Og hvis det, at min historie kan få nogle af de unge mennesker derude til at tage sig en uddannelse, til at starte sig en virksomhed op, så vil det kun glæde mig. Desværre vandt Tanveer Sharif ikke prisen. Den løb Ishmael Kaplan fra Nykredit Privat af med.